Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. FC Vestjylland har tjent lige så mange point på udebane, som vi har hjemme. Skal vi lige prøve at se her. Den er stor. Den der, så har vi kæmpe chance, men godt taget derinde af Steffen Rasmussen i målet. Her var FC Vestjylland virkelig tæt på en chokstart. Lidt svær første berøring, men han får den med. Akaraz her forbi Oliver Lund, og det kan godt blive til noget. Søren Larsen prøver at finde position, og så afslutter han over mod fjerneste stolpe. Dodo, ej! Kæmpe mulighed her til AGF'erne. Og så får han lagt den ind i det lille område der, og så har vi 1-0 til AGF. Søren Larsen kommer op og pander bolden i nettet. Festersen tager imod den og får drejet den rigtig godt ud der, hvor der er god plads. Og så er der straffespark til FC Vestjylland her. Ja, Festersen sparker og nu sender bolden i nettet her og udligner til 1-1. Oliver Lund løfter den der fremad. Så glimrende spark, og ja, den sidder simpelthen lige ind i krogen, den der fremragende banket i kassen der, indskiftet Mark Dalhente. Bare bliver slået op med forhåbning om, at man kan få fat i anden bold, og det gør Mark Dalhente, og så sparker han den op i hjørnet. Siden AGF kom foran, jamen, så har FC Vestjylland lignet det farligste hold. Og de har i hvert fald haft væsentligt flere afslutninger, end AGF har haft i opgøret her, så nu er der tryk på hjemmeholdet her til sidst. Så Larsen, høj, så er der udlignet dobbelt målscorer Søren Larsen her, hvor vi lige præcis rammer de 90 minutter. Og så er det et spørgsmål om gæsterne kan nå en sidste kontra. Det kan de ikke. Det er slut, siger dommer Michael Tytgaard. Det slutter uafgjort 2-2.